Jeg vise lidt. Jeg skal lige have den her, der hopper væk. Væk med dig. Her der vil jeg vise, hvordan det er, vi bruger Photoshop til at ændre på farvesammensætningen i et billede. Og til det, der skal vi bruge et lille smule komplekst værktøj. Det værktøj, vi skal have fat i, det er nemlig et værktøj, der hedder kurveværktøjet. Det er lidt svært at forklare, men jeg vil prøve at vise, hvad det er, jeg gør, og så vil jeg bede dig om selv at afprøve det, og bare flå og hive i alle de håndtag, du kan. Fordi så kan det være, at du får en bedre forståelse af det. Men på det pågældende billede, som jeg har valgt her, der ved jeg, at billedet er taget på et tidspunkt i efteråret, og jeg kunne godt tænke mig, at billedet det får et indtryk af at være lidt mere sådan sommeragtigt. Så det vil sige, at jeg vil gøre billedet en lille smule varmere. Det kan jeg gøre på den følgende måde. Jeg går simpelthen op og igen i min menu, der hedder billede, så går jeg ned i justeringer, og der vælger jeg den, der hedder kurver. Eller Command M. Det kan også være Ctrl M, hvis man sidder på en PC. Jeg klikker på den. Så får jeg simpelthen noget frem, som, ja, hvis man har kigget på den video, der handler om belysning, så får jeg mit histogram frem, der ligger herinde bagved. Det her, det er simpelthen histogram. Og i virkeligheden, så kan jeg gøre det samme ind i det her værktøj, som jeg kan gøre i Command L, altså i levels, eller niveauer, som det også hedder. Men det er ikke det, vi skal nu, for det vi skal prøve at gøre, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan gøre billedet en lille smule varmere. Nu ved jeg jo erfaringsmæssigt, og det er kun noget, man sådan kan erfare sig til, men jeg ved, hvis billedet skal være varmere, så skal jeg have fjernet en lille smule blåt, og så skal jeg tilføje en lille smule rødt. Så det er det, jeg tænker mig at gøre. Derfor skal jeg have fat i de pågældende kanaler, altså blå og rød. Jeg starter med at fjerne lidt blåt. Så jeg går ind i denne heroppe, og så går jeg ned og vælger den blå farvekanal. Den kommer der. Hvis man lægger mærke til det, så ændrer histogrammet sig, og det vil sige, at lige pludselig, den der skal lige lukke ved dig. Histogrammet ser lidt anderledes ud, end når det er alle farvekanalerne. Og det er fordi, at den fortæller mig faktisk noget om, hvad er histogrammet så, belysningen kan man sige, for kun den blå farve. Det vil sige, at jeg kan altså se hernede i det mørke område, der er en stærk repræsentation af blåt. Og så her i mellemtonen er der også noget, der er, hvor det blå stikker af på en eller anden måde. Det er jo ikke sådan lige umiddelbart tydeligt på et billede, hvor det meste af det er grønt. Men der er altså en del blåt. Faktisk så vil jeg sige, at det her fortov eller vejværk, der er herude, det er temmelig blåt. Og så kan jeg også se, men det er fordi jeg er trænet i at se det, så kan jeg se, at billedet faktisk måske er sådan en lille smule lilla-agtigt. Altså det har sådan lidt lilla skær hernede på stammerne og sådan noget. Men jeg prøver bare at sige, her omkring, hvor den stikker op her, der trækker den lige lidt nedad. Det gør jeg sådan der. Jeg lige den der væk igen. Det vil sige, at kurven den buer lige pludselig. Men jeg er ikke interesseret i at fjerne det, der eventuelt måtte være heroppe. Og heller ikke det, der eventuelt måtte være hernede. Så det er bare lige her. Så på den måde kan jeg altså begrænse, kan man sige, min redigering af det pågældende farveområde til at være meget præcist i et område. Så går jeg altså fat i den røde, og så kigger jeg lidt på, hvordan den røde ser ud. Der kunne jeg måske godt tænke mig at løfte den herinde, hvor den ikke er så stærkt repræsenteret. Så jeg sætter lige et stoppunkt der, og et stoppunkt der, og her der løfter jeg lidt. Sådan der. Nu bliver det et meget kulørt og farverigt billede, men det bliver også et meget varmere billede, som jeg gerne vil have. Og det kan jeg se, hvis nu jeg klikker på den her vis. Den klikker jeg lige fra en gang. Og så kan jeg tydeligt se faktisk nede på græsset dernede, der kan jeg se, at den lige pludselig bliver mere sådan varm i farven. Og det er jo altså, når man sidder og arbejder med det her, så er det jo altså, hvad skal man sige, populært sagt det man kalder flueknæpperi, fordi det er helt nede i detaljen, at det foregår det her. Men det er også detaljerne, der gør, at billeder bliver gode. Lad os lige prøve en gang, bare for sjovs skyld, at tage fat i den grønne. Den har vi slet ikke pillet ved. Og så kunne det være, at jeg siger, nu vil jeg gerne have mega meget grønt på, så jeg høvler bare deroppe af. Og så går det jo helt amok. Der kan jeg kan lave sådan nogle bølger, kan man sige, sådan så jeg kan lave noget fotografik ud af det, som måske kunne være egnet til at
til at bruge som cover til et eller andet, en bog, eller et stykke grafik, eller noget tryksag, eller sådan noget. Så man har altså også chancen for at gå ind og tage helt vildt fat, og ødelægge billedet helt vanvittigt meget. Det får mig også til at jeg får lyst til at vise, at nu har jeg jo faktisk ødelagt den grønne kurve. Jeg kan godt nulstille den igen ved bare at tage min håndtag her, som jeg sætter på ved at klikke på kurven, og så trækker den bare ud af kanten, og så er de væk. Så på den måde, så kan jeg altså i virkeligheden nulstille de der redigeringer, jeg har lavet. Igen skal vi altså selvfølgelig gemme billedet i det rigtige format bagefter. Men det her, det var lidt om, hvordan man bruger kurveværktøjet. Så det må du gerne øve dig lidt på, og vær ikke fortvivlet over, at det er super svært det her, og det er meget, meget svært at forstå. Men vid fremadrettet, at det er altså en mulighed for at kunne redigere billeder på en rigtig fed måde. Yes, god fornøjelse.